edderkop. Og lille Peter Edderkop, den kender I godt, ikke også? Ja. Kan I huske, hvordan edderkoppen gør, når han kravler? Det er rigtig flot. Det er rigtig flot. Og vi tænkte på, at når det var lille Peter, der kom kravlende, så kunne man gøre sådan her. Kan I gøre det? Ja. Ej, hvor er I gode. Ja, det er også helt okay, hvis I ikke lige synes, det er helt så nemt at gøre. Og så når det er store Peter, så gør vi nemlig den der med fingrene. Den kan godt være lidt svær. Så den er svær, hva'? Ej, den er svær. Så hvis I ikke kan lide at lave den, så må I gerne lave lille Peter igen. Det bestemmer I helt selv. Nå, men skal vi prøve at se, om vi kan lave... Ja, det er papegøje, det der, ja. Kunne du tænke dig papegøje? Kunne du tænke dig Mamsi? Du må gerne. Der er også en flodhest. Har I set Madagaskar? En tegnefilm? Jeg har set Madagaskar. Det er den her, der er med i. Flodhesten. Kan I huske, hvad hun hedder? Det er svært, ikke også? Hun er rigtig svært, men hun er sjov. Hvad spiser en flodhest egentlig? Ved I det? Fisk. Fisk? Ja. Og hvor lever den henne som flodhest? I vandet. Lever i vandet, ja. Det er det. Det er jo meget spændende dyr, ikke? Og et papegøje, der sidder på et træ. Ja, det gør det. Og hvad spiser papegøjer, tror I? Jeg kan ikke huske det. Frugter. Det kunne man godt forestille sig, ikke? At det var frugter, de spiste. Og hvor lever sådan en papegøje henne? I junglen. I junglen.